Sådan der. Velkommen til den her masterclass 18. juni 2026. Vi er allerede halvvejs igennem året, og det er et virkelig godt tidspunkt nu at begynde sådan at tænke på, hvad skal mit efterår bestå af? Fordi det er også der, patienterne kryber indenfor og begynder at tage actions på nogle af deres sundhedsmål og behov. Så det er et rigtig godt tidspunkt nu at begynde at planlægge lidt. Det vi skal snakke om i dag, det er, hvordan du skaber bedre resultater og øget omsætning med de patienter, som du allerede ser nu ude på klinikken med sundhedsforløb. Så det er all about højkvalitetsforløb uden for sygesikringen til din målgruppe. Og det er jo uden for sygesikringen, fordi vi sætter vores egne priser, arbejder med vores egen kvalitet og faglighed, derude hvor der ikke er så mange rammer og retningslinjer for, hvordan vi kan levere høj kvalitet. For lige at sætte scenen og beskrive lidt om, hvorfor gør jeg det her? Sådan at du ligesom kan fornemme, at du er på samme mission som mig på en måde, så er min største mission at give nem adgang til højere kvalitet i fysioterapi. Og det har det faktisk været helt fra jeg startede som fysioterapeut, der har jeg været dybt optaget af at levere høj kvalitet til patienterne, og det har været det, der hele tiden har været gennemgående i mit arbejdsliv. Og jeg har taget et billede af en post på Facebook, som er skrevet af Peter O'Sullivan, som jo er min store inspiration. Jeg skal nok introducere mig selv til jer, der ikke ved, hvem jeg er, lidt senere. Men bare for at sige kort, så har jeg været i Australien og taget en master i klinisk fysioterapi med Peter O'Sullivan og hans team. Og jeg synes, den her sætning, da jeg så hans post, så tænkte jeg, at den beskriver det bare simpelthen så godt. Og han siger, more treatment is not better. Quality of care is the key. Og det rammer bare spot on i det, jeg virkelig ønsker at arbejde med de her sundhedsforløb. Og ønsker at give jer værktøjer til derude på klinikkerne. Det er, hvordan kan vi være mere optaget af at få højere kvalitet fremadrettet, sådan at vi ikke bare siger one size fits all. Og at vi er mere optaget af, at vores patienter, også vores kunder, de skal gerne have lyst til at tale om os ude i byen, som værende den bedste hjælper, og gerne anbefale os videre til andre. Så det her, det er virkelig omkring, hvordan vi tilbyder, hvordan vi arbejder med vores nuværende faglighed, vores nuværende kundegrundlag, altså de patienter, vi allerede ser på klinikken, til at levere højere kvalitet, og ikke bare flere behandlinger. Det jeg løber igennem i dag, det er, hvem er sundhedsforløb egentlig for? Det er de her 3 spørgsmål af dem, jeg får oftest. Og det er derfor, at det er dem, vi snakker om i dag. Så for at prøve at kortlægge helt præcist, hvem er det, der har brug for sundhedsforløb på klinikkerne, som det ser ud i dag? Og hvad kan man egentlig tilbyde patienterne uden for sygesikringen? Altså hvis vi skal lave noget til dem, hvad kunne det så være, vi kunne give dem? Hvad er det, der er behov for? Og hvad er salgsbart? Og hvis man gerne vil starte med at lave sundhedsforløb, hvor starter man så for at øge indkomsten allerede efter 30 dage? Så det er det, vi vender i dag, og som forventeligt tager de her 3 kvarters tid. Det jeg kommer ind på i dag, det er ideelt til dig, hvis du er klinikejer, enten inden for sygesikringen eller uden for sygesikringen. Og du ønsker at vækste økonomisk uden for sygesikringen nu, inklusiv et ønske om at hjælpe patienterne bedre, end vi kan i konsultationen. Det er også ideelt til dig, hvis du har brug for at aflaste dine hænder og værne om din egen sundhed, men ved ikke, hvor du skal starte, og hvad du ellers kan gøre med dine faglige kompetencer. Altså til dig, der måske har været i praksis og i branchen i mange år, og begynder at mærke, at det tærer på kroppen, og du har en masse faglighed, som jo stadigvæk skal ud og gøre gavn, så kan sundhedsforløb være for dig, fordi du kan komme det ned i en ny ramme. Det er også ideelt til dig, hvis du oplever en ustabil tilgang af nye patienter, og du eller dit team har for mange huller i kalenderen. Det vil sige, at du har en ustabil forretning. Altså det her med hele tiden at have behov for at få nye patienter ind, for at skabe noget stabilitet, det er ret hårdt arbejde.
der kan det her også give dig nogle løsninger. Eller i den anden ende af skalaen, du rammer limitering, du har næsten for meget at lave, inden for overenskomst måske, og du vil gerne bytte nogle af dine konsultationspatienter til sundhedsforløbspatienter. Og allersidst, så er det virkelig også til dig, hvis du er klinikejer, og du ønsker værktøjer til at skille dig ud for dine konkurrenter, og du ønsker at gøre det med høj kvalitet til en specifik målgruppe, så er det her virkelig for dig. Men hvem skal målgruppen være? Og vil de overhovedet købe det, vi tilbyder? Det er jo nogle af de ting, vi skal komme ind på i dag. Hvis du lytter med derude, og du egentlig er glad og tilfreds med at se 60-80 patienter om ugen, og du egentlig gerne vil fortsætte sådan, så er det no worries, så gør du bare det, men så kommer det, jeg siger i dag, ikke til at inspirere dig ret meget. Hvis du er helt nyuddannet, og endnu ikke har 2 års erfaring, så er det måske heller ikke det helt rette valg for dig at lave sundhedsforløb endnu. Jeg siger måske, for det er sådan relativt. Det, der er vigtigt, inden vi begynder på sundhedsforløbene, det er, at vi har nok værktøjer, og har en sådan faglig værktøjskasse, der byder på lidt forskelligt. Altså, så derfor er det en relativ kontraindikation for dig, der er nyuddannet. Og det er heller ikke ideelt for dig, hvis du i smug gerne vil fortsætte med at quickfixe alle dine patienter. Quickfixing er for nogle af vores patienter, der virker det vanvittigt godt, men det er bestemt ikke for alle. Så ganske kort om mig, så I ved, hvem der står her og snakker. Jeg er fysioterapeut ligesom dig. Jeg er mor til 3 under 10, og vi elsker at sejle. Og det kommer jo selvfølgelig fra min mand og jeg, som elsker at sejle, og det har vi jo så ligesom påduttet vores børn frivillig tvang. Men heldigvis så har alle det rigtig godt, når vi er ude at sejle i vores sejlbåd. Jeg har som sagt altid været optaget af, hvordan vi kan levere højere kvalitet i fysioterapi, og det ledte mig også til Australien. Jeg tænkte, jeg må simpelthen have nogle bedre værktøjer. Jeg må simpelthen være bedre til at hjælpe de her mennesker. Jeg synes, det var svært i de første år. Det var fantastisk at være fysioterapeut. Jeg nød det meget, men der var også mange ting, der var svære. Så det drev mig til Australien, hvor jeg knoklede i et års fuldtidsstudie og tog min master med Peter O'Sullivan og hans team. Det var helt fantastisk. Så er jeg tidligere underviser på fysioterapeutuddannelsen, og i dag, siden 2020, der hjælper jeg klinikejere i min virksomhed Nina Prik Mentoring Health. Og ved siden af, der har jeg klinik med speciale i rygsmerter 2 dage om ugen. Og bare lige for at slå det helt fast. Hvorfor overhovedet bekymre sig om, altså hvorfor er det her med sundhedsforløb overhovedet en ting? Og til at starte den her, hvad skal man sige, dybdegående proces i dag, og måske få et nyt forståelsesgrundlag, så starter jeg lige med at highlighte nogle af de problemer, som jeg ser på klinikken i dag, og som vi gerne skulle finde løsninger på til sidst i masterklassen i dag. Så i praksis, som det er i dag, og har været de sidste årtier, så har jeg været meget frustreret til tider over, at vi har lagt så meget vægt i det biologiske som værende altså den langt største, mest overskyggende årsag til, hvorfor patienter havde symptomer eller smerter. Og alt for lidt vægt på det psykologiske og den sociale trivsel. Og jeg har jo også fundet ud af, qua min uddannelse, at det er jo ikke kun mig, der siger det. Det er jo også dygtige fysioterapeuter inden for branchen, som blandt andet David Butler, svenske Linton og Peter O'Sullivan og Lorimer Moseley blandt andet, der har kritiseret praksis for at have for meget vægt på bio, som den mest tungtvejende årsag til folks udfordringer. Udfordring nummer 2. Det, der ofte sker med patienterne,
det er, at de kommer ind på klinikken med en smerte, de ikke selv kan styre længere, eller kan håndtere længere, eller et symptom, som de gerne vil have hjælp til. Vi sætter i gang med behandling. Det kan være noget undervisning, det kan være noget manuel behandling, det kan være nogle øvelser, det kan være noget holdtræning. Alt muligt, som vi hjælper dem med, og så begynder patienten ofte at få det bedre, de bliver mere smertefri, måske næsten helt smertefri. Og når de når dertil, så synes jeg ved ikke om du genkender det her, men så kan de godt tit komme og sige, nu vil jeg faktisk gerne selv, altså jeg har det okay, jeg har det fået det bedre, nu vil jeg gerne selv køre den herfra. Og så siger du, okay, fantastisk, fordi vi vil jo gerne ligesom understøtte deres egen håndtering og deres egen proces. Problemet med det er, og det vi ofte ser, det er, at så kommer vi til at komme ind i sådan en reaktiv behandlingscyklus. Patienten kan nemlig ofte komme tilbage med lignende symptomer. Den gamle skade blusser op igen, eller det samme problem igen, eller endnu værre, og det tror jeg sker oftere, end vi vil indrømme, at hvis vi ikke hjælper dem nok i starten, så kommer de slet ikke igen. Og det er jo et problem, som vi må se på, hvis vi vil have en god forretning, og en forretning, der er fantastisk for os, og nem for os at arbejde i. Og den her hænger jo lidt sammen med nummer 2, det her med at komme ind i den reaktive behandlingscyklus. Fordi i den cyklus, der har vi tit tendens til at bruge quick fixing. Og det er jo fordi vi har tidspres, fordi det er det, der umiddelbart lige er tid til, synes vi i konsultationen. Problemet med quick fixing i den her cyklus, det er, at den har kortvarig effekt. Så patienten kan sige, nu har jeg det godt, men så kommer de tilbage en måned efter, eller 2 måneder efter, eller et halvt år efter. Så quick fixing har kortvarig effekt, og det bliver derfor lidt som at komme et plaster på såret. Det virker ikke i det lange løb. Og det er et problem for vores branche, som vi skal tage alvorligt, synes jeg. Årsag nummer 4, eller udfordring nummer 4 på klinikken, vi kan have i dag. Som klinikejer, så er det vigtigste, eller noget af det aller vigtigste, det er, og som man virkelig skal gå efter, det er, at hvis man har et team bag sig, at klinikken har et vist kvalitetsniveau, og at der ligesom er en konsistens i den kvalitet, klinikken leverer. Så det vil sige, hvis man kommer ind til fysioterapeut nummer 1, eller 3, eller fysioterapeut nummer 6, så kan du som klinikejer vide, at der er ensartet kvalitet over hele linjen. Så det betyder ikke noget, hvor man kommer ind henne. Men sådan er det ikke rigtigt i praksis i dag desværre. Kvaliteten er meget lagt på det enkelte individ i klinikken, altså den enkelte fysioterapeut og det samarbejde, de har med deres patienter. Men der er altså måder, vi kan takle det på, så at du kan tage hånd om kvaliteten på tværs af hele klinikken. Og udfordring nummer 5, den er stor, og den er virkelig vigtig. Hvis vi kommer ind i den reaktive behandlingscyklus, og hvis vi kommer til at quick fixe for meget, så er det nok oftere, end vi vil erkende, at vi kommer til at underbehandle vores patienter. Hvis du underbehandler patienterne, eller ikke giver dem tilstrækkelig behandling, så kan du måske tro, at så kommer de tilbage på klinikken, og det er jo egentlig god forretning, fordi så kommer de tilbage og lægger nogle flere penge, og du har noget at lave. Men det er ikke det, der sker. Fordi hvis patienterne bliver underbehandlet, og ikke får tilstrækkelig behandling, så kommer de ikke igen. Og det er virkelig sagens kerne her, også fordi det skader klinikkens omdømme. Og det er noget, vi skal tage hånd om, og det er også noget, vi kan arbejde med i den kvalitet, vi leverer. Så vi er opmærksomme på det her med at underbehandle. Og jeg forstår godt lidt, hvordan jeg kender det også fra mig selv som fysioterapeut, når jeg ser patienter, jeg kan komme til
at afslutte dem for tidligt, eller sprede dem ud lidt for tidligt, fordi jeg tænker, nu kan de godt klare det selv. Og det er jo sådan en eller anden form for et etisk hensyn, vi har til dem, at vi vil egentlig gerne hjælpe dem hurtigt igennem, og let igennem, og gøre det her nemt for dem. Men der er en bagside af den medalje, som er gigantisk stor, og det er, at de ikke kommer igen, hvis ikke de får en god nok hjælp, og det skader klinikkens omdømme. Så den skal vi tage hånd om. Sidste udfordring på klinikken i dag, det er, at vi med den nuværende konsultationspraksis, hvor patienterne flyver ind og ud i kortere og mediumlange forløb, det er den her ustabile kalender og en utilstrækkelig indkomst, og ustabil indkomst også. Altså, hvor vi konstant har behov for at få nye klienter ind, fordi at de patienter, vi har derinde, de er lynhurtigt ude igen. Og lad mig lige spørge dig, da du startede klinik, og det her det er måske i særdeleshed for dem, der er sådan soloselvstændige, der virkelig mærker presset her, og måske i virkeligheden også dem, der er uden for overenskomst. Der er jo et krav om, at vi skal blive ved med at tale om den værdi, vi leverer og markedsføres. Men var det den klinik, du drømte om, da du startede klinik? Det tænker jeg ikke, det var. Men problemet er, at der er mange af os, der kommer til at sidde med den udfordring her. Og der er altså også meget hjælp at hente ved at tænke i andre modeller for ydelser. Og blandt andet sundhedsforløbene kan jo virkelig hjælpe dig til at få en meget mere stabil forretning med en mere tilstrækkelig indkomst. Ud af de 6 udfordringer her, hvilke problemer genkender du fra din klinik? Må gerne skrive ud i chatten, så vi kan begynde at få lidt, hvad skal man sige, tankevirksomhed på, hvad er det, du rent faktisk skal sætte ind på som klinikejer? Hvor kan du sætte ind og gøre det bedre? Så hvilke problemer genkender du fra din klinik? Den her model, eller det her billede her, det er et af mine favoritbilleder. Jeg bruger det også tit til mine patienter på klinikken. Og det er fordi, at det er et vanvittigt godt billede på, at vores patienters symptombillede er meget mere end bio, og derfor så skal vi også lave ydelser eller forløb, der tager hånd om den her multifaktorielle udfordring, patienterne sidder med, sådan at de oplever, at de får virkelig høj kvalitet, og at de kommer hele vejen i mål, altså får de her bedre resultater, når de har brug for det. Det den egentlig viser, det er, at det man kan sige er bio i den her model, det er ligesom det grønne område, det er mekaniske faktorer, der bidrager til smerten, og hernede i det orange område, som er vævsskade, altså hvor der er beviser for vævsskade hos patienten. Og det er altså kun det orange og det grønne, men alle de andre områder, det er alt det andet, patienten udfordrer sig af, som når man kortlægger det, kommer frem, og når man spørger, kommer frem. Og det er det, vi skal koncentrere os om, når vi skal lave sundhedsforløb. Det er at hjælpe patienten på det her biopsykosociale niveau. Så det du kan begynde allerede nu med at være mere opmærksom på, det er alt det, der ligger under overfladen, under vandoverfladen i det her isbjerg. Fordi jeg kan se, at jeg har skrevet klienten her, nogle gange bruger jeg klient, nogle gange bruger jeg patient, men patienten kommer til dig med den smerte, som de ikke længere kan takle selv. Eller den situation, de har brug for en fysioterapeuts hjælp til. Og det er lige med toppen af isbjerget. De fortæller dig kun, hvad er det, jeg ikke længere lige kan klare mere selv. For eksempel, nu gør min ryg så ondt, at jeg ikke længere kan tumle med mine børnebørn. Eller nu gør mit knæ så ondt, at jeg ikke længere kan gå den der daglige kilometer, som jeg ellers nyder og giver mig livskvalitet. Eller nu kan jeg ikke længere tage, vaske mit eget hår, fordi min skulder gør for ondt, og nu har jeg brug for din hjælp. Så det er det, de kommer til dig og siger.
Og det du så kan være mere optaget af, det er, hvad er under isbjerget. Så hvad er deres større behov? Og det kræver altså tid, og det kræver tillid fra patienten, at de vil svare på de her ting, men det får du også nemt, hvis du er der, stiller dem spørgsmålene og lytter på det, de siger. Den gode nyhed her, det er, at hvis vi kigger på den her model her, så er der et endeløst behov for hjælp i sundhed. Og patienterne, når vi begynder at takle de her ting, så er de simpelthen så taknemmelige og glade for vores hjælp. Og det giver dem virkelig gode resultater. Og nu går vi over til den løsning, som jeg har hjulpet klinikkerne med. Og hvad er så det? Det er ikke mere knokleri ved briksen. Det er ikke en kalender, der er fyldt af patienter, men hvor du føler til syvende og sidst, at du tjener for lidt. Det er ikke flere quick fixes. Som sagt, quick fixes er for nogle af vores patienter, men langt fra for alle. Det i stedet for jer, og det jeg vil tilbyde dig i dag, det er en ny måde for praksis. En ny måde at se det på, hvor vi skaber bedre resultater for patienten. Sundhedsforløb giver dig en fantastisk økonomisk stabilitet og frihed. Og så giver det dig ikke mindst en faglig frihed. Altså et sted, en legeplads næsten, hvor du kan give dig i kast med alle dine fagligheder og alle dine værktøjer, og begynde at sætte det sammen til nogle fantastisk resultatgivende patientforløb. Og så handler det om høj kvalitet. Hvordan leverer vi højere kvalitet til vores patienter, men med det, som du allerede er dygtig til. Altså det her, det kræver ikke, at du skal ud og tage en hel masse kurser. Vi bygger på det, du allerede er dygtig til. Men fordi vi kommer det i nogle andre rammer, så ser resultaterne helt anderledes ud for dig. Så lidt vand skal der til en gang imellem. Den her slide her er ligesom det billede, den forretning, jeg anbefaler jer den model for forretning, jeg anbefaler jer at bruge. Og det er, hvis I siger, jamen jeg hjælper en målgruppe uden for overenskomsten, så er det her, jeg vil anbefale jer at bygge op. Altså så det ligesom bliver, trekanten her er en klinik i klinikken, eller et univers, eller hvad er det, vi plejer at kalde det. Så inden for trekanten, og den pil, jeg skal lige sige, pilen der, den viser, hvad er patientens flow i din forretning. Fordi det, der ofte sker, er jo, at de kommer ind i konsultationen, og efter du har undersøgt dem, så kan du med rette sige, okay, herr Jensen, med den her målsætning, med de her udfordringer, og der er bevis for sådan og sådan og sådan efter min undersøgelse, så vil jeg anbefale dig, det her sundhedsforløb, har du lyst til at høre om det? Så vi allerede tager ansvar for, efter den første undersøgelse, at ligesom anbefale dem den bedste løsning for dem. Sådan at de ikke bare antager, jamen de skal fortsætte i konsultationen, fordi det er det bedste for mig, eller det er det, jeg lige forventede. Men at du tager ansvar som fysioterapeut i at sige, jamen hvad er den bedste hjælp, jeg kan give dig, fordi det er virkelig det, de kommer efter. Det er, og de siger det ikke, men det er det, de kommer efter. Så der skal du være vaks og ligesom tage ansvaret for, hvad er det, jeg vil anbefale dig. Og glem alt om forsikringer på det her stadie her, det tager man senere, det er sekundært. Du har en opgave, og det er at kommunikere. Hvad er den bedste måde, hvorpå jeg kan hjælpe dig? Hvor får du bedst resultater? Så de kommer ofte ind og tror, de skal have en konsultation, eller de ringer og deler deres udfordring. Og så er det din opgave at screene dem og forstå, hvad er det produkt, du vil anbefale dem. Og nu står der holdtræning som et medium prissat ydelse, men det kan også være online forløb, eller en kombination af noget fysisk og online, men hvor du kun løser noget af deres udfordring, eller du laver noget viden tilgængeligt, som ikke kommer helt op i den høje pris, men hvor du alligevel hjælper dem rigtig godt, og de lægger
måske noget, der ligner 2.000 hos dig. Det er der jo mere og mere af, og tak for det, fordi det giver nem adgang til sundhed, når vi lægger noget online til vores patienter. Så det kan være holdtræning, det kan også være et mindre sundhedsforløb, eller det kan være noget online, eller kombination. Det bestemmer du. Men langt oftere end vi tror, skal patienterne have et sundhedsforløb, og det er et intensivt målrettet forløb, der er højt specialiseret til at løse deres udfordring. Og det kommer også til at koste dem, og det er heldigvis det, jeg oplever, det er ikke noget problem. Der er selvfølgelig nogen, der ikke lige kan lægge 8.000, eller betale af i rater over 3-4 måneder. Det er klart, det er der jo nogen, der ikke kan. Men så har vi andre metoder, vi kan hjælpe dem med. Og så er det jo helt fair at sige, jamen så starter vi med konsultationen og ser, hvordan det går. Men ja, det var ligesom forretningsmodellen for, hvordan du kan lave høj værdi uden for sygesikring. Og så har jeg fået det spørgsmål, hvorfor er det, at vi ikke bare kan lægge mange konsultationer sammen, og så sige, at det er et forløb, og det er godt nok. Men det er slet ikke det, vi snakker om, når vi snakker sundhedsforløb. Det er ikke målbart med det. Det ligner det ikke. Og så hvorfor får patienten resultater med et sundhedsforløb? Det vil jeg prøve at besvare via den her planche her, fordi det er, eller via det her slide. For at patienten får den transformation, de er efter, og som de også har betalt for hos dig, så er der 4 hjørnesten, der er ultra vigtigt, at vi takler og har sat i system. Den første, allervigtigste, det er viden, at vi gør viden tilgængeligt for dem. Og det er ikke at informationsovervælde dem på nogen måde, men det er at give dem præcis den viden, de har brug for, præcis på det tidspunkt, de har brug for den på. Og det er jo i videnskategorien, der handler det også rigtig ofte om at give dem viden, som ikke er gammel viden, men den nye måde, vi kan arbejde på, den nye måde, som vi ved fra forskningen, er det, der virker allerbedst. Og ligesom hjælpe dem til at få øjnene op for, hvad er det, jeg tror er løsningen? Og med alle deres myter og alt det, de kommer og fortæller, jeg troede, at det var meget vigtigt at sidde med ret ryg. Og så kan du levere noget viden, der siger, faktisk så ved vi, at det er meget sundt for ryggen at slappe af og bevæge sig afslappet, for eksempel. Så viden er virkelig vigtig. Det næste, det er, at du har struktureret et forløb for dem, der hjælper dem fra A til Z. Altså en plan, der hjælper dem igennem et helt intensivt forløb. Det betyder, at du kan sænke skuldrene og aldrig kommer ud der, hvor du føler, at du ikke ved, hvad du skal hjælpe dem med, og derfor kommer til at afslutte dem for tidligt, men hvor du kan læne dig ind i din plan og koncentrere dig om at levere høj kvalitet. Og det samme for patienten. På den her måde, når de har en plan, så oplever jeg altid, at de sænker skuldrene, og så får de fokus på at gøre det, der skal hjælpe dem til at få det bedre, uden afvigelser. Så er det støtte og sparring super vigtigt, at vi får modeller for, hvordan vi kan støtte og spare vores patienter, ikke kun når de kommer i konsultationen, men også imellem, altså når de har brug for den støtte og sparring. Så der skal vi være tilgængelige som fysioterapeuter. Der er masser af forskning, der støtter den her måde for sparring og hjælp til vores patienter. Og til sidst, så er det at hjælpe patienten med at få nye briller på, altså et nyt mindset omkring deres udfordring. Og det allervigtigste her, det er, at når patienten vælger at indgå et samarbejde med dig og har tillid til, at du kan hjælpe dem med et sundhedsforløb, så committer de sig på et helt andet plan. Det vil sige, at de har fokus på at møde op, gøre tingene, tage kontakt til dig, når det ikke lykkes, når de ikke følger planen længere, eller de er udfordret på noget, og det betyder en verden til forskel. Så skal du ikke hele tiden takle, at de får lyst til at stoppe, eller skal jeg nu tage den her ting, eller den her ting, fordi du har lagt planen med dem. Det betyder alverden med patientens commitment. Overordnet, så har jeg arbejdet med 3 typer af sundhedsforløb. Type nummer 1, det er den, jeg har arbejdet allermest med. Det er til patienter eller målgrupper,
som gerne vil opnå nye mål. Det er ofte muskelskeletale patienter, det er ofte langvejs tilbagevendende smerter, det er inden for sport og skader, det er artrosepatienter, diabetespatienter, hjertepatienter. Gynops er et fantastisk felt at arbejde med sundhedsforløb i. Baby og børn er også, og mænds sundhed er også fantastisk til sundhedsforløb. Og det her med at opnå nye mål. Så er der sundhedsforløb type nummer 2. Det kan være et vedligeholdende forløb, eller et fortsætterforløb. Altså forestil dig, at du for eksempel har haft dem i type 1 forløbet, og så vil du gerne have, at de fortsætter. De vil gerne fortsætte hos dig, men måske til et lavere commitment. Måske ses I ikke så ofte. Måske skal de lave nogle andre ting og være lidt mere egenhåndteret. Og det håber jeg vitterligt, at de er på det tidspunkt, og det er de fleste. Og de fleste stopper jo også, har ikke brug for mere efter sundhedsforløbet. Men hvis de har, så kan du tilbyde et lavere prissat vedligeholdende forløb og fortsætter forløb. Det kan også være, at type 2 forløbet kan være i stedet for holdtræning. For eksempel, når du har smertelindret med en patient, de er kommet individuelt i konsultationen hos dig, så i stedet for at sige, nu kan du så fortsætte på det her hold, vi har på klinikken, så kan du sige, jamen nu kan du så fortsætte med det her fortsætterforløb, jeg har lavet, specifikt til din målgruppe. Virkelig interessant vinkel på det, synes jeg. Og type nummer 3, det er nok primært den gruppe, vi tænker på som 62'erne. Alle dem, der har kroniske problematikker, som har brug for kontinuerlig fysioterapi i perioder af deres liv. Så genoptræning af neurologiske skader, balance og faldforebyggelse, Parkinson, sklerose, bare for at nævne nogle af dem. Så for at samle lidt op, så er det de her patienter, der alle sammen har brug for sundhedsforløb. Det er nogle af dem, hvor det biologiske årsag, psykologiske årsager og sociale årsager spiller sammen. Altså hvor der er en eller anden proportion mellem dem, som ikke kun er på bio. Og hvis du skal være helt ærlig, hvor mange af dine patienter, som du ser på klinikken nu, har den her præsentation? Hvor mange tror du? Gerne skrive et nummer ud i chatten. Hvis du, og det er bare et slag på tasken, det er bare for at prøve at få tankerne i gang. Så hvor mange af de patienter, du har nu, er drevet af biopsykosociale faktorer, og ikke kun bio? Og hej Anders fra Lystrup Fysioterapi. Fedt, du er her. Ja, 70%. Godt svaret, og det tror jeg nemlig, det er jeg meget enig med dig i. Vægten af de psykosociale faktorer, som værende en årsagsgiver, er enormt stor. Fedt. Og så kan du spørge, hvornår er det så absolut nødvendigt med et sundhedsforløb, hvis vi ligesom skal sige, hvor kan vi ligesom ikke undgå at erkende, at folk har brug for noget mere til at hjælpe dem et bedre sted hen. Og det, for at prøve at sætte nogle rammer for det, så vil jeg sige, det er, når der er en faktor, vi ikke kan kontrollere eller eliminere med patienten. For eksempel stress eller livsomstændigheder, som er svære for dem at arbejde med og komme omkring, som er vedligeholdende faktorer. Det kan være, at de har mange gule flag, så har de også brug for noget mere støtte og vejledning, og noget mere tilstedeværelse fra deres fysioterapeut, eller for eksempel en fastlåst arbejdssituation. Og for at beskrive det her ud fra patientcases, så har jeg taget 2 eksempler med. Det kan være Emma med spændingshovedpine, som du godt kender fra klinikken måske. Hun kommer med spændingshovedpine, og vi sætter i gang med vores hjælp. Hun får nogle øvelser og noget manuel behandling, noget smerteundervisning for eksempel, og hun begynder også at få det bedre. Men Emma har en arbejdssituation og en livssituation, som kræver rigtig meget af hende, og derfor så er nogle af hendes symptomer, de vedbliver. Og til sådan en som hende, der er konsultationsmodellen bare enormt sårbar.
og vi har virkelig svært ved at hjælpe dem godt nok. Og et andet eksempel, det er Peter med en ACL-ruptur. Et tænkt eksempel. Peter kommer på klinikken og har fravalgt operation. Han har et ruptureret korsbånd, har fravalgt operation, kommer på klinikken og vil gerne have intensiv genoptræning, fordi det har du tilbudt ham, og han kan godt se, at forskningen hælder mod fysioterapi, intensiv fysioterapi, i stedet for operation eller inden en operation. Så det er det, han ligesom har committet sig til. I sætter i gang, og Peter kommer i gang med at træne. Han laver sine øvelser, det går godt i starten. Men midtvejs i forløbet, i det 2-3 måneder lange program, han er i hos dig i konsultationen, der falder han fra, fordi han kan have svært ved at motivere sig selv til at holde sig i gang. Han er noget stresset og har virkelig mange jern i ilden. Og det er nærmere mere reglen end undtagelsen, at de her mennesker får svært ved at blive ved med at holde motivationen, når vi kun tilbyder dem konsultationer. Jeg håber, du kan se, hvordan konsultationen er et godt produkt, en god ydelse, men at det bare ikke er for alle, og at vi med fordel kan tænke anderledes. Så hvilke patienter hjælper I allerede godt nu? Prøv lige at tænke på din klinik og på dit team. Hvad for nogle kompetencer og talenter har I på klinikken? Hvem skaber I virkelig gode resultater med allerede nu? Og hvem har du lyst til at lave sundhedsforløb til? Skriv gerne ud i chatten med et nummer, hvis nogle af de her kategorier, som sundhedsforløb kunne være virkelig gode til, falder inden for din målgruppe. To og 10, yes. Hovedpine og migræne, fantastisk. Dem er der virkelig god grund til at give noget andet. Og svimmelhed, netop. Det er faktisk nogle af dem, jeg også har hjulpet tidligere med sundhedsforløb. Yderligere, de her patienter, ikke bare kategorierne, som vi så før, men dem, som har et lidt mere kompliceret billede, har også brug for sundhedsforløb. Jeg kommer ikke til at løbe dem alle sammen igennem, men du kan godt se, at det er nogle af de mere langvarige typer, altså dem, hvor der er flere gule flag, meget stress indover, livssituationer, som ligesom fanger dem i et eller andet loop, de har virkelig svært ved at komme ud af, hvis de ikke er mere committed, end de er i et konsultationsforløb. Så opsummerende, så får de patienter, der får bedst resultater med sundhedsforløb, det er dem, hvor det ikke er de simple problemer, men det er dem, hvor smerter og vaner og liv spiller sammen. Det kræver virkelig et sundhedsforløb, og ikke kun enkelte behandlinger sat sammen i et kortvarigt forløb. Nu kommer vi ind helt i dybden af, og vi er ikke helt ved vejs ende, men vi kommer i dybden af, hvordan bygger man så egentlig et sundhedsforløb op, hvis man skal arbejde med en målgruppe. Nu ser det lidt ud som om, at det er meget smerterelateret, men det er det jo ikke. Det er jo bare også symptomer. Altså det behøver ikke være til smertepatienter, det her. Det kan sagtens være til alle andre. Det her, det er universelt. Jeg har kaldt det de 3 G'er, som er nogle faser, vores patienter har brug for, at vi tager dem igennem. Og det er genforstå, genlær og genopbyg. Og man skal forstå det på den måde, at man kan sige, at jeg tager fase 1 og arbejder på det målrettet i 14 dage. Og så går vi over til fase 2 og arbejder målrettet på det de næste 14 dage. Og fase 3 arbejder målrettet på det de næste 1,5 måned eller et eller andet. Sådan kan man godt gøre det. Men man kan også sige, fase 1, altså i trin 1 i mit sundhedsforløb, der har patienten brug for at genforstå smerten på en ny måde, for eksempel. Eller hvorfor har jeg symptomer, og ligesom at afbekræfte nogle af de forskellige narrativer, de kommer med, som kan holde dem fast i smerte eller symptomerne. Og give dem et nyt billede på,
Og de har også brug for at komme i gang med noget bevægelse og noget belastning i det små, uden at føle sig frygtsomme i det. Og de har brug for nogle nye strategier, altså fra de passive, måske smertelindringsstrategier, over i de mere aktive behandlingsstrategier, eller smertelindringsstrategier. Og det har de brug for allerede inden for de første 14 dage. Så er det helt fint. Sådan kan man også arbejde med det. Og hvis de allerede er så gode, at man kan begynde at sætte noget styrke øvelser på, udholdenhedsøvelser, funktionsøvelser, eller arbejde med tolerance i vævet, så kan fase 3 jo også allerede komme ind i trin 1, så man ligesom siger, det kan være kontinuerligt, som det står her, eller du kan tage fase 1, 2 og 3 og tilbyde dem, når patienten har brug for det. Men det forløb skal du jo bygge op, sådan at det passer til din patientkategori. Og for at gå et tand dybere, så hvis du skulle lave et forløb til en patient med langvarige rygsmerter, nu er det eksempel, jeg har taget med, hvordan kunne dit forløb så se ud i praksis? I genforstå kategorien, der handler det om for den her rygsmertepatient at forstå sin smerte. Simpelthen få en ny forståelse af, hvorfor har jeg smerte. Fordi ofte er det forståelsesgrundlag, de kommer ind og præsenterer, ikke up to date med det, vi ved i dag om smerter. Så har de brug for at få strategier til selvregulering og at få tryghed i de her små ændringer. Altså det er meget tryghed, det handler om her. De har brug for at få at vide, hvad betyder smerte og symptomer, og hvad betyder det ikke. Under genlær, så er det vigtigt at sørge for, at de ligesom hele tiden flytter sig lidt fremad, sådan at de får håb og tro på, at det her det kan bedres. Så der er igen der fokus på de små ændringer, og en lille bitte effekt, altså 1% bedre i dag end i går, 2% bedre kropsforståelse, eller hvad det nu kan være, du arbejder med, er ok på det her stadie. Det handler også om at blive ved med at arbejde med den her tryghed i de nye vaner, ændret bevægemønster, implementering af alle de her gentænk-strategier, eller genforstå-strategier, som vi har fra fase 1. Og sidst, genopbygningsfasen, der er det, vi begynder at skrue op. Der er en grundtryghed, og så kan vi begynde at arbejde med dosis og respons. Og inden patienten er færdig, skal man tale om, hvordan takler du tilbagefald, frem mod, at du kommer i mål. Og det, der virkelig er nøgleord på det her stadie i deres sundhedsforløb, det er autonomi og ejerskab. Altså, at de tager ejerskab og egenhåndtering. Og på den økonomiske side, udover at det her det er vanvittigt godt for dig som fysioterapeut at arbejde med sundhedsforløb, fordi du ligesom kan sætte dig fagligt fri og udvikle dig fagligt på ret kort tid, så er det jo også en vanvittig god forretning, altså rent økonomisk. Og det her, det er 2 cases fra fysioterapeuter, jeg har hjulpet til at blive færdige her i løbet af det sidste år. Og case nummer 1, det er en klinik, der arbejder med skuldersmertepatienter, hvor patienten har smerte, altså langvarige smerter, så mere end 3 eller 6 måneder, tror jeg, han skriver. Og forløbet koster 15.000 kroner, og det tager 3 måneder samarbejde med fysioterapeuten. Resultatet, efter Benjamin havde arbejdet sammen med mig i et halvt år, efter 1 år, der havde han solgt 25 forløb, og han havde altså haft en omsætning på klinikken på 400.000 i forløb alene. Det synes jeg er et vanvittigt fedt resultat. Og han har ikke været på kursus. Han har ikke vredet sig selv armen om på ryggen for at få de her resultater. Han har ikke knoklet derudad. Han har sat tingene i system, taget et skridt ad gangen, og så har han fået hjælp til, hvad skal jeg gøre nu, hvad skal jeg gøre nu, hvad skal jeg gøre nu, og så har han været ude at implementere. Så fedt resultat på det her forløb, og det han oplever, det er, fysioterapeuten oplever, det er, at han har færre konsultationer end før. Han har stadigvæk konsultationen, og det vil han gerne vedblive med, det forstår jeg godt. Men han oplever, at han har færre patienter, men dem han får ind,
dem hjælper han langt bedre. Han hjælper dem ud af smerte, og mange af dem, de troede jo, de skulle have en operation, og eller at de aldrig ville blive smertefri. Det er et vanvittigt fedt resultat. Han har jo også en helt anden omsætning på klinikken, end han ville have, hvis ikke han havde haft sit sundhedsforløb. Case nummer 2, det er også som sagt en, jeg har afsluttet inden for det sidste år. Det var et genopsforløb, vi lavede til hendes kvinder, og det var også 3 måneder langt. Det kostede 11.500. Efter 6 måneders samarbejde med mig, der havde fysioterapeuten solgt 2 forløb til en værdi af 23.000. Men hendes største resultat var faktisk ikke på sundhedsforløbene lige der og da efter de første 6 måneder. Det var egentlig, at hun havde øget sin gennemsnitlige månedlige omsætning i konsultationerne fra 30 til 50.000. Og det synes jeg også er værd at bemærke, at når vi begynder at snakke om, hvordan kan vi hjælpe patienterne bedre, hvordan kan vi tage mere ansvar for deres behandlingsforløb, og hvordan kan vi kommunikere det til dem direkte, sådan at de får en bedre hjælp af os, så stiger vores omsætning også. Og flere case-eksempler. Vi er ved at runde lidt af her og komme mod vejs ende, så der også bliver tid til spørgsmål. Andre fysioterapeuter, jeg har hjulpet, bare for også at inspirere til, hvad kan man lave forløb til. Line, hun havde noget viden omkring ældre mennesker med claudicatio intermittens, altså bensmerter. Og hun vidste, at de havde virkelig gavn af intensiv og målrettet genoptræning, men det tilbud var ikke rigtigt til stede noget sted. Så den tog hun og oplevede en fantastisk tilslutning. Hun skulle bare lige pippe, så havde hun patienter i butikken til hendes sundhedsforløb. Og Sune arbejder inden for idræt og kunne se, at de havde brug for, han havde brug for, at de committede sig mere. Han havde brug for at få en anden arbejdsglæde, så han ikke blev ved med bare at køre konsultation efter konsultation. Han var ved at køre surt i det, men oplevede, at sundhedsforløbene også kunne løfte hans forretning. Og til sidst Helle, som selv var gået ned med stress, og kontaktede mig og spurgte, jeg har så mange gode værktøjer, jeg vil rigtig gerne hjælpe kvinder med stress. Og hun var faktisk min tredje, altså tilbage i 2020, min tredje kunde, og hun fortsætter med at sælge forløb i dag, og det er vildt fedt at se. Så nu kunne du måske sidde og tænke, og det er der rigtig mange af jer, der kommer tilbage til mig med, jeg har prøvet at lave ydelser uden for sygesikringen, og det virker ikke. Jeg kan godt se, at der er mange af jer, der har prøvet, og som også oplever, at der er modstand på at få det her op, og det ikke er så nemt. Og den største grund, som når jeg ser på det udefra, det er, at de fysioterapeuter, der oplever, at det ikke kan lade sig gøre, det er, hvor ydelserne inden for sygesikringen ligner dem uden for sygesikringen. Det handler virkelig om, at og så køber de ikke. Altså, hvis de er bare det mindste forvirret, så køber de ikke den dyre løsning uden for sygesikringen. Det gør de bare ikke. Så der er et fundamentarbejde, man skal arbejde på først, og det handler altså om, at vi skal opnå indgående kendskab til målgruppen. Vi skal vide, hvad de ikke kan løse selv. Vi skal vide, hvad de gerne vil. Vi skal vide, hvad der sidder i vejen for dem, og hvad der begrænser dem. Og så skal vi kommunikere det krystalklart til dem. Og så skal vi altså have en ydelse, der klart adskiller sig fra det, vi har inden for overenskomst. Hvis det er sådan en fysioterapiklinik, du har. Så det her er virkelig vigtigt. Og en anden barriere, man kan løbe ind i, det er sådan lidt en mental en af slagsen. Den der følelse af, det vil patienterne ikke betale for. Altså hvis vi sælger noget til dem til 8.000, det vil de ikke betale for. Og så går de bare et andet sted hen. Det er jeg 100% uenig i. Og jeg siger, at der er en patient til enhver pris. Hvis vi har et forløb, der løser deres problem, så bliver de. Men hvis vi underservicerer dem, altså underbehandler dem, så går de et andet sted hen. Og det handler rigtig, rigtig, rigtig meget om, at vi får værktøjer til at dele den værdi, som de kan få ud af sundhedsforløbet. Og når den værdi overstiger prisen, som de skal betale, så køber de. Sidste få slides, inden der er spørgsmålsrunde.
så vil jeg sige, at det, der er essensen i det her, det er, at der er ligesom en gammel måde at gøre tingene på, som er en måde, vi har fundet ud af, ikke alle fysioterapeuter trives i. Ikke alle vores patienter får gode nok resultater med. Og folk de dropper ud og vil ikke være fysioterapeuter mere. Og det sker ofte, hvis vi kommer til at fokusere på den hurtigste, billigste løsning, fordi vi tror, at vi tager et etisk hensyn til patienten. Men det er ikke et etisk hensyn. Det kan vi bilde os selv ind, og der er masser af gode grunde til, hvorfor du kan komme til, at jeg kommer selv til det. Jeg skal selv være på vagt for ikke at komme til at levere den hurtigste, billigste løsning til dem, fordi man gerne vil hjælpe dem. Det er helt forståeligt. Det er bare en gammel måde at se det på, og vi bliver nødt til at stå op for os selv og vores egen faglighed og praksis, og så gå ud og kommunikere det allerbedste, som løser deres problemer. Og så er den gamle måde altså lidt quick fix, det har vi gjort i årtier, og de her 30 minutters konsultationer til alle. Det er et no-go. Vi behøver ikke at levere quick fix og 30 minutter til alle. Den nye måde, det er, at vi øver os i at se patienternes større behov, og at du øver dig i at kommunikere det, du ser af løsning for dem, allerede efter første konsultation. Så for eksempel kunne man sige, efter vores samtale i dag, og den fysiske undersøgelse, jeg har lavet på dig, så har jeg beviser for sådan og sådan og sådan, og du har et mål, der hedder det og det og det. Og derfor så vil jeg anbefale den og den her sundhedsforløbsløsning for dig. Har du lyst til at høre om den? Det er et lille redskab, du kan tage med dig allerede i dag og prøve at gå ud og være opmærksom på, hvad er deres større behov, hvad er det, du skal tilbyde dem, hvor du giver dem de bedste resultater. Og så tager I betaling og forsikringer og alt det andet, det er sekundært. Først skal vi kommunikere faglige resultater. Sidste slide, for lige at samle alt, altså lige at sige, nu har vi haft nogle fragmenter af de her sundhedsforløb, og for lige at lave et gennemløb af Benjamin, som I kan se på billedet her, hvad var det, han gjorde fra start til slut? Benjamin havde jo den her klinik for mennesker med skuldersmerter mere end 3 måneder, det var det var, ja. Hans sundhedsforløb bestod af de her trin. Trin 1, forstå udfordringerne og sætte mål. Hans trin 2 var personlig og klar plan. Hans trin 3 var intensiv opstart. Og trin 4 var at skabe varige forandringer. Det var det, hans sundhedsforløb bestod af. Og så er de 3 G'er, de er jo implementeret i det her på forskellige vis. Hans pris var 15.000 kroner, er det jo et stadigvæk i dag. Omsætningen efter 1 år var 400.000 i sundhedsforløb alene. Og så kan du spørge, hvordan kom fysioterapeuten hertil? Altså første step for ham var jo også at booke et kald med mig, og i det kald, der brainstormede vi, og så planlagde vi de konkrete trin, klinikken havde brug for at få lavet det her forløb til hans målgruppe. Så det var der, han startede. Han startede helt fra bunden, og har altså ikke været, altså han har lignet alle jer andre. Han havde bare en målrettethed i sig, som ligesom bare ham igennem det hele. Så det her, det er for alle derude, der har lyst til at lave sundhedsforløb. Punktum. Der er ikke andet, der skal til, end det du har allerede. Men hver klinik er forskellig. Undskyld. Så tag gerne en snak med os, og hør, hvordan et sundhedsforløb kunne se ud på din klinik. Så kan vi snakke om, hvem hjælper I godt allerede? Hvem kunne det være til? Hvordan kunne det? Hvad er det for nogle trin, der skal være i dit sundhedsforløb? Så hvis du har lyst til at blive inspireret, så vil jeg anbefale dig at tage en samtale med mig, og så planlægger vi dit sundhedsforløb sammen på samtalen, så vidt vi kan i hvert fald med den tid, vi har til rådighed. Og der er jo selvfølgelig mig, og det er mig, der kommer til at tage samtalen, men jeg arbejder jo også sammen med Magnus, som I kan se til højre her.
Han er marketing- og teknikhegn i virksomheden, og han hjælper jer med alt fra nyhedsbrevsopsætning til annoncering, og han er ligesom en del af pakken her i, i det produkt, jeg ligesom tilbyder. Så hvis du tænker, det her det lyder spændende og interessant, det her det kunne sagtens være noget, der kunne give mig værktøjerne til at komme ud over rampen med noget høj kvalitet og noget fedt, noget jeg ved, der vil konvertere uden for sygesikringen, så er du meget velkommen til at starte med at booke den her planlæg dit sundhedsforløb samtale. Gør det inden 3. juli, fordi der går jeg på ferie og er væk i lang tid. øh, så er der nogle spørgsmål? I må skrive dem i chatten, eller I kan unmute jer selv og bare spørge. Det er fuldstændig frit. Og mens du tænker over, hvad der kunne være af spørgsmål, så vil jeg også sige, at du er altid velkommen til, altså jeg er altid til rådighed, selvom jeg ikke lige er tilgængelig på skærmen her, efter vi lukker ned, så er du altid velkommen til at skrive til mig på nina@ninaprægter.dk eller ringe på mit telefonnummer, der er 60 21 94 28. Jeg er her for jer, og der er ingenting, hvad skal man sige, der er ingen spørgsmål, der er for store eller for små. Bare ring ind og spørg, og lad os tage en snak om det. Men jeg går på ferie den her omgang inden 3. juli, så sørg for at booke samtalen inden 3. juli, sådan at vi kan få lavet en plan over, hvordan det her sundhedsforløb kunne se ud på din klinik. Du må gerne skrive til mit telefonnummer, og så skrive for eksempel sundhedsforløb, så skal jeg sende dig noget mere information. Nej, men tak for god information, stof til eftertanke. Noget, vi skal arbejde videre med på klinikken. God ferie til jer også, Anders. Tak fordi du var med. Så hvis der er noget, du har lyst til at spørge om, så send mig en besked, send mig en mail eller book en samtale, så vi kan få lavet de præcise trin, du skal tage, for at det her det bliver din virkelighed på klinikken, og du kan begynde at tage de her skridt. Så tak fordi I lyttede med, og have en helt fantastisk sommer.